Halløjsa alle sammen, og vi skal spille noget Big Teams. Yo, PvP. Fuck, Kasper er her. Fuck dig. Nå. Fuck, det smager ikke godt, Jonas. Det var jeg sgu indrømme. Jonas, nu kan du få lov til at forhæve noget af mig, hvis du finder mig. Og hvis jeg ikke står til, at jeg æder dig. Bare ved mig også, vi prøver noget nyt lige nu, hvor jeg æder ham, hvis jeg ser. Fuck, jeg hedder min teammate. Hej, Jonas! Jonas! Hvad med her? Jeg driller Jonas. Just a joke, mate. Just a joke. Jeg lige skal på 1000, det kan komme ad mig. Nej. Kom ad mig. Nej. Jeg er bedste med alt det her. Æd mig. Nej. Jeg æder dig så. Jeg sagde det. Jeg kunne ikke æde. Der er du. Æd mig. Ikke det hele, bare lidt af mig. Så står vi nemlig også lige. Nu er det skarpt så meget. Du skilte det for 2 små dele, Jonas. Fuck, du er dum. Jeg dør, hvis du dør nu. Jeg dør af grin. Når du skulle æde alt af mig, så æder jeg jo selv af dig. Ja, men jeg prøvede at få det igen, og jeg ædte ikke alt af dig. Min plan var faktisk at tage dig noget af dig, og så giver det igen. Alt af mig. Jeg tog det. 2 gange i træk. Jeg prøvede for at give dig det igen, og det var ikke 2 gange træk, så. Det var dig, der hoppede ind i mig, og døde til sidst. Så dør du. Rip en Jonas. Rip en Jonas. Nej, Rip en Jonas. jeg dør ikke. Hvad du gør? Så fucking dødst du. Nej. Jumbo, hvorfor vender du ikke på ham? Bare gør det der. Alt det væk, den blev lige spildt. Skiller efter hans lille del. Nu. Nu er han bare ham med konen der på. Fik jeg lige det meste af min vægt igen. Nej, for ham der kun fik det meste. Jeg var 20 gange større end det der. Og så hætte du mig. Det er svin. Nå. Hvad skal vi arbejde sammen for at få knækket? Blå eller grøn? Grøn. Jeg hader grøn. Det er nu grøn, han har. Der er en grøn, han har. Han blev så også for belastende. Men rød er mest belastende. Jeg fucking fik en grøn. Jeg fucking fik en grøn. Jeg fik alt hans mæs. Der dør du. Nej. Jo. Det skal jeg gøre. Der er Robin. Jeg lukker ham. Der er Robin. Jeg lukker ham. Nu dør jeg. Jeg lukker ham. Jeg dør nu. Jeg lukker ham. Jeg dør nu. Jeg lukker ham. Nu dør jeg. Sådan. Han blev lukket. Nu Nu dør kan jeg jeg. ham. Nu dør Det jeg. minder han. Nu dør jeg. Jeg spawner her igen. Jeg overlevede til at se sig. Fuck, jeg hedder Robin. Noget af mig har allerede fucking arbejdet godt sammen, så det fucking brødre mig bare den fucking spasser. Ha? Den skal have en farve. Du dræbte lige din fucking teammate. Halter helt. Jeg står i vejen for ham. Kan han kræfte med lære det? De skal bare også mig ind i alle mulige andre, mand. De fucking røvhuller. Hvorfor lugter din madpakke så meget chips? Det gør den sgu da ikke. Hvordan kan min madpakke lugte? Det dufter så meget chips, han. Det er en bøf sandwich. Det dufter, Ja, det er det ikke engang, men det ser der. det dufter så meget chips, han. Det er ikke min madpakke. Det ser fucking sars spinatus. Det er så. Det dufter fucking meget chips. Lugter det af chips? Nej. Nej, godt. Det lugter fucking chips, han. Så hold kæft! Giver du ikke have det der? Jo, tak lige nu. Hold nu mad, jeg kan få. Nej. Jeg har lyst til madline. Fingeren er ikke min mad. Jeg har lyst til madline. Det du skal bare sige hurtigt gang i mad, men okay. Men den kan være hurtigere end mig, når han er 20 gange større end fucking fair man go! Skælder.
Ja, og så double. Double kill. Du er noget, når du får en quadruple kill. Double kill. Double kill. Oj. Pussy. What's 9 plus 10? Pussy. That's right. What's 9 plus 10? 21. Pussy. What's 9 plus 10? Jeg er gerne med dig, men... Du skal bare reset hele. Yeah, but I don't have a choice What's 9 plus 10? to be with you. Alle dem, der sender den her video her. Hvis jeg skal lære at spørge jer en gang i engelsk. What's 9 plus 10? Siger bare pussy. De spørger ham jo ikke engelsk. Det er jo fucking matematik, de spørger. Hvis Hvis han kommer ind og siger på dansk, hvad er 9 plus 10? Pussy! Hvad er 9 plus 10? Pussy! Sig. Pisse, jeg prøver at trykke igennem ham, det virker ikke. Er du stadig grøn? For helvede, jeg skal kende mit halsrør. Jeg må godt kille dit halsrør. Det er faktisk tilladt her i Danmark. Kæft din so. Hvad kaldte du mig? So. Du er en so. Så. Jeg hader dig, din so. Du er en so. Du er en så. Du er en so. Du er en så. Du er en so. Så. So. Så. So. Så. So. Så. So. Så. Så. So. Du er en so. Så. So. Så. Jeg hader dig, din so. Fordi du er en så. Noget af de bryster, han hævner. De bryster. Åh. Dobbelt. Double kill. Ej, Det var ringt, det der. det var rent. Det hedder brysterne. Jo, jeg fik double kill alligevel. Jeg stopper Patrick, jeg skubber med mig. Jeg skubber min time ind i fjælde. Jeg elsker, når man gør det. Så jeg havde det, folk gør mig, men det er fordi, jeg gør Jeg det. er lige et resten af Patrick. Du havde det, fordi folk gør det med dig, har ret. Mhm. Og så gør du det med andre, fordi folk gør det med Jeg har dig. lige spist Patrick. Dobbelt. Nom. Lion. Ballerløb. Ja, ballerløb. Blue is the champion. My brains. Break dead. Hashtag pro. Hashtag. Blake the. Hashtag pro. Hashtag pro. Hashtag. De grønne. Bryster. Du skal ikke prøve at lokke mig, vel, din bums. Du skal gerne med at følge efter mig, vel, hvis du lokker mig. Jeg bliver jagtet. Mens jeg jagter en. Ham med Blake bruger end mig. Du ved, hvad har også. Hej. Du har ikke noget for hævn for. Jeg går efter ham der Boost Team. Skal jeg have stillet mig? Jeg går efter Boost Team. Skal jeg stille mig for? Jeg går efter Boost Team. Pot. Jeg går efter Så Boost skal du så ikke dræbe mig samtidig, for jeg har lige fået så meget vand. Jeg Nas, går gå efter bag. Boost Team. Så er I bøk under mig. Ham vil du måske hellere dræbe. Så er I bøk. Han er lige der. Okay. Den kan ikke lade mig skille mig. Jeg holder mig væk. Bryster. Booty. Pas på, han ikke lokker. Han er en lokker. Nu. Ikke. Ikke skille mig ind i grunden lige nu. Jeg kan gøre en skid. Jonas. Jeg kan ikke gøre en skid. Sorry. Ad mig. Jeg kan ikke gøre en skid. Jeg vil ikke gøre en skid. Hvad fuck? Kan jeg gøre noget igen? Okay. Hvis jeg kunne have gjort det, ville du have dræbt ham. Det er det værste med det. Nu er jeg rød. Det er godt. Nu kan jeg stadig stikke fra Hvor er mig. du henne? Nu kan jeg gøre noget igen. Fed. Hvor er du henne? Over Søjebøk. Og hvor er det henne? Det er Jeg kom ikke, du jo! E5. Jeg kom Hurtigt ikke, du jo! E5. E5. Hurtigt E5. Jeg er på vej til E5. Du er her. Jeg lige under mig. Du er død til næse. Ja, du satte mig fucking fast. Du vil sgu da bare rykke dig væk. Det kunne jeg sgu da ikke. Der kom nogen Hvor er fra du den henne anden nu? side. Så kraft noget til den her vej hen for at komme væk.
Hente dig, mand. Kom op mod D4. D4, og vi går i D3. Ja, så close. Jeg er oppe i D4. Rød! Hvor er du henne? Masser af rød! Det er så, man ikke kan se. Kasper, hvor er du henne nu? Og fortsæt der. Fortsæt. Jeg er lige ovenover dig. Hej, Kasper. Hej, Kasper. Du kunne ikke være grøn der, der faldt Kasper, op hvor er der. du henne? Jo, under. Hej. Se mig. Jeg prøver at finde, du kom. Nej. I go you. Who wants some Mario too? Who wants some? Here, take some Mario. Jeg gav lige ham der Oreo, så skal I give mig. Fuck, det er sådan en aflang pik. Her tager jeg det. Hvad fuck? Fuck, det lyder! Nu står vi altså også lige. Og så gør du det igen, for nu har de fået så fucking meget væk, din fucking hore. Og nu bliver du søgt et brød, og gør det så lille. Okay, tak. Det er dumt. Det var det dummeste, du nogensinde kunne have gjort det. Fuck hovedet. Sådan der, og så er videoen slut. Ja, for det er